Sådan der, så er vi tilbage. Og jeg kan se, at vi har fået lavet ret meget her. Imens. Det er bare lige plads til starterhus. Ja. Bare med nogle plus lidt det kødlige stof. Ja, ja. Jeg kan frem med nogle ting og så. Oh, jeg skal lige sætte mit gamle lidt ned. Sådan der. Og så har vi også fået en metal sten derop. Så vi skal op og frem nu. Kommer du? Ja, vi læser det bare på pausoverne. Jo, jeg tager os bare på Raptoren, så er vi begge det. Fremst siger Raptorens vægt. Nej. Lort eller? Den er meget dårlig. Nå. Metal. Ja, nu er jeg på vej ned i basen igen. Fortæller du, det var jo inden? Ja, jeg forstår det heller ikke. Nu er så også bare vej med om anden. Nå, det er sikkert fordi der er resource deck på. Ja, jeg har lige fundet noget lidt mere. Jeg prøver lige at lave en til smelteovnen. Der når vi to. Bare læg det du får nu. Bare læg det i den nummer 2. Vi gør. Jeg har... 813. Så skal lige tage halvdelen af det her. Sådan der, perfekt. Så en brønd så fast, at den der klippe der. Jeg laver lige... Du har en metalykse, eller hvad? Ja, ja. Så laver jeg lige en til mig også. Ja, vi er højt nok lige ved til at lave trods. Cross, ja det er vi. Jeg har lavet. Nice. Kan jeg lave metalarmor? Bro, vi kunne også gå efter en Pterodon nu. Der er en lige derovre på stranden. Hvor mange narkotranks har den? Ingen. Jeg har en. XD. Jeg må lige... Jeg kan ikke lige være level 9. Jeg var 50. Det skal fint, når jeg gør det. Hvad? Nå, okay, du går bare efter sammen nu. Jeg har ikke nogen tracks, by the way. Du tager den bare. Nice. Jeg ved, der var en hvide en herovre, så vi kigger på den også. Det kunne være, vi kunne få to portaler til det, så. Det kunne da være dejligt. Nej. Så ikke lige den nu. Nå, jeg tænker mig, at vi klipper til den her, den er vågen igen, eller vi har fundet en til. Nå, for satan, du har allerede en der. Nå, du dræbte den. Ja, den var kun 15. Ah, okay. Nå, jamen så klipper vi bare til... Vi har fundet en til, eller den her, den er færdig. Nå, jeg tror, Mixo, hvad har du fundet? 85 på tøvderen. Lige foran vores base. Og den er nede. Perfekt sted. Nu må vi lige se. Uventet, alligevel. Ja, ja. Og vi har en... Nå, vi skal have en stamer. Åh, men det er vist noget med, at man først får på Terrans sadel. Nå, nevermind, vi har den allerede.
Vi skal bare skaffe noget kajten. Kajtin? Kajtin? Den er så vi tilbage. Og jeg er lige i gang med at putte kød på tørtum til min. Du har taget prime meat, ikke? Jo. Og vi har fundet noget, vi mangler. Er det 70 eller 127? Vi mangler kajten til at kunne lave sædlen til. Så det vil vi lige bare. Så der var kajten frem på planen. Skal jeg nu skildpadde nu? Fluer. Vi går i skoven, eller? Ja, bare vent. Nej, vent lige, jeg skal lige noget mad med. Ja. Altså, stik ud og kan lige hide den. Hvad sagde du? Nej. Stik ud og kan lide den. Nej. Skildpadder og de der mygt ting. Vi prøvede så at gå ud og finde det der kajten til at lave sadlen. Men vi fandt så intet. Så det vil jeg lige klippe over. Okay. Så nu går vi bare under flække tracks og stikker op, fordi vi kan ikke finde nogen skildpadder eller kryb. Okay, level 135. Måske lidt dumt der. Men nu må jeg fandme også håbe, at de ikke dør vores. Fucking GG. Så er vi tilbage. Efter alt kaoset. Vi har lige fået temmel level 180 på Teradon. Når vi har fået nogle metal spike walls op til der. Ja, der kommer en der. Fucking god. Ej, okay, det er så ikke, det er så ikke lige skal. Fuck, hvad er det der? Jeg har nej, nu kommer den her. Okay bro, tag et eller andet dyr, og så bare lige kom væk med det. RIP PETERDON! Nå, er det PETERDON? Nej, Hør så. Oh my god. Se, det jeg troede, vi ville komme tilbage fra kæreset, det var vi så bare ikke. Ah, der er en pausaur. RIP PAUSAUR, pausaur, mand. Hvorfor dens ting? De tusind kommer igen. Det siger til, hvis vi får lavet resten af wallsen færdig, eller faktisk færdig. Det er faktisk som en god dag. Nu er der også et Bronzo vs. T-Rex derovre. Ja, jeg har en stor fornemmelse om, hvilken hvad for noget, der vinder. T-Rex. Ja, det er svært at leve den der T-Rex i. Det er 130 T-Rex. Oh my god. Så er den kommet.